Danmarks Læringsfestival i 2017 har I blandt andet mulighed for at høre et oplæg ved Christina Barfod Høj og jeg selv, Andreas Rask Christensen, omkring styrkelse af den pædagogiske læreplan for 0-6-årsområdet, hvor man forsøger den og funderer den på et bredt læringsperspektiv, hvor det ikke kun drejer sig om at understøtte børnenes kognitive udvikling, men også deres sociale og emotionelle, og det drejer sig også om, at læring foregår rigtig mange steder ude i dagtilbudene, både i de voksenplanlagte aktiviteter, i den spontane leg og i rutinerne omkring middagsmaden. Og det betyder for eksempel, at sådan noget som det digitale ikke kun drejer sig om at implementere teknologier eller læringsredskaber. Det drejer sig om at se, at børnene har en digital hverdag, og den skal spille en rolle for dagtilbudene og dermed understøtte børnenes måde at kommunikere på, deres digitale dannelse, så at sige. Det vil være et af elementerne.